Vi skal nu se en udsendelse, hvor vi denne gang hører om, hvad der skete, dengang Lars Løkke Rasmussen på kedelig vis blev frataget formandsposten i Venstre, og det skete ved et decideret kup. Lars Løkke Rasmussen tog efter konsekvensen af sin situation, og derefter startede han faktisk sit eget parti, Moderaterne. Vi kigger indenfor på Moderaternes årsmøde i Vejle og hører her Lars Løkke Rasmussen festtale til Moderaternes første årsmøde. Velkommen til. Kære venner, så er klokken 10. Kære medlemmer, kære gæster, hjertelig velkommen til Moderaternes årsmøde. Velkommen til Vejle, og velkommen i lige præcis den sal, hvor vi for 9 måneder og 20 dage siden stiftede Moderaterne. Der er sket en hel del siden da. Vi har ført en imponerende valgkamp. Vi har fået et fantastisk valgresultat. Vi er kommet i Folketinget, i regering og nu senest også i Europaparlamentet. Vi er også blevet flere. Vi er faktisk blevet 1000 mere. Vi er gået fra at være 2.400 medlemmer til at være godt 3.400 medlemmer. Og det er godt, og det er nødvendigt, fordi de gode resultater forpligter, og vi har mod på mere. Og alt det skal vi tale om i dag. Vi skal fejre det, vi har opnået, og vi skal tale om det, der venter, og de næste skridt. Vi har gjort os umage for at skabe nogle rammer, så vi kan få en dejlig dag og en festlig aften. Og det har vi glædet os til. Så nok en gang, hjertelig velkommen, og jeg håber, I får et rigtig godt årsmøde. Vi starter med en sang. I kan følge den på skærmen, og til at hjælpe os med det har vi Jeppe på klaver. Og Emily er vores forsanger, og hun kommer herop og guider os igennem.
Så er vi nået til valg af dirigent, og hovedbestyrelsen indstiller Henrik Puggaard, der er manden, der førte os igennem sidste års stiftende årsmøde, og partner i advokatfirmaet Poul Schmidt. Henrik er valgt. Tak for valget, tilliden og god formiddag. Jeg tager det så som udtryk for, at det gik OK sidste år på den stiftende generalforsamling, og jeg vil i hvert fald gøre mit til, at vi får en god og gnidningsfri dag. Først konstaterer jeg helt formelt, at der har været sendt indkaldelse ud 9. februar, og i øvrigt overensstemmelse med vedtægterne, hvorfor årsmødet også er lovlig og beslutningsdygtig. Der er så også i forbindelse med udsendelsen været udsendt en ordensforskrift for afholdelsesårsmøde. Den er blevet vedtaget 4. marts, og den er været udsendt lidt senere. Og så er den været justeret den 21. marts og udsendt her den 23. marts. Der var en enkelt justering, men jeg vil dog tillade mig lige af hensyn til det, der skal foregå i dag, lige at bemærke et par praktiske forhold, der er relevant i den forbindelse. Vi kommer på et tidspunkt til personvalg. Personvalg, det vil ske skriftligt, medmindre der alene er opstillet de antal kandidater, der skal vælges, da de så betragtes som valgt. Da jeg skal sige, at vi har konstateret her til formiddag, at den valgseddel, viser den lige op her, som man skal afgive, det er en samlet valgseddel. Der var nogen, der var begyndt at rive den så lidt i stykker. Så skal man have en ny, og hvis ikke man kan få en ude i foyeren, så ligger der nogen heroppe ved dirigentbordet, men det skal betragtes som en samlet valgseddel. Det kommer lidt tilbage til det under personvalget. Derudover så er der også muligheden for at tage ordet, og til den lille øvelse har man produceret denne fine seddel. Det er den her halvdel af det, hvor man river de her tage ordet af, skriver sit navn, mobilnummer, hvilket punkt på dagsordenen, og så eventuelt det emne, man godt lige vil tale om, og så lægger man den her op ved dirigentbordet, og så sørger vi for ligesom at få det nogenlunde struktureret. Derudover så indeholder den en stemmeseddel for det tilfælde, man måtte få brug for det, skal jeg komme til. Denne kommer til et punkt på dagsordenen, hvor jeg kommer til at tale om, at vi skal starte med at lade stemme ved håndsoprækning, og det foregår så ved, at man tager den her, så sidder man sådan her. Det skal siges, at hvis man ikke længere har de der små sedler til at tage ordet, så kommer også op og få sådan en op i dirigentbordet eventuelt, hvis man skulle blive så inspireret. Det er mig, der tilrettelægger forløbet af talerne af hensyn til afviklingen, og det kan være, at der sker begrænsning. Jeg tror, det ser meget fornuftigt ud, ligesom det ser nu, men som sagt, så kan man jo blive inspireret. Jeg kan oplyse, at vi er mere end 600 deltagere, og at der er 455 tilmeldte og registrerede stemmer, der kan afgives. Således går vi over til det næste punkt på dagens agenda, og det er årsberetning, der skal aflægges af politisk leder Lars Løkke Rasmussen, men der indledes lige allerførst med en lille film, så Lars får tid til at gå herop. Og hvor er det bare fantastisk at kunne gå fra jeg til det. Det er danskerne, der bestemmer. Og hvis danskerne vil tro os den medvind, der skal til, for at vi kan komme i Folketinget,
så har vi i dag skrevet Danmarks historie. Tak skal I have. Ups. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Kære alle sammen, hvor er det dejligt at se jer alle sammen her i Vejle. Igen har jeg lyst til at tilføje. For hvor er det dejligt at kunne sige igen. Vores parti er ikke engang fyldt et år, men vi har allerede fået skabt vores første tradition at mødes til årsmøde her i Vejle. Den weekend fylder SVM-regeringen 100 dage. De to andre partier i regeringen, de har tilsammen i omegnen af 300 år på bagen. Vi har ikke engang 10 måneder. For så kort tid er det siden, vi var her sidst, og for første gang for jo at udplante en lille spire fra det frø, der blev sået den 8. januar 2021 i det politiske mødested, til det store politiske vildnis, for der at lade det blomstre i konkurrence med alle de andre partier. For at stifte Moderaterne med det klare og udtalte mål at bryde blokpolitikens tomgang, der alt for ofte blokerer for en nødvendig fornyelse af vores fælles samfund. For at fremtvinge en situation, hvor ansvarlige og bredt tænkende partier på midten orienterer sig mod hinanden, frem for at lade sig binde og dirigere af yderliggående kræfter på hver deres banehalvdel. Partier, I kender dem godt, som kun tænker på enkeltsager, som indtager populære synspunkter, og som kun foreslår nemme løsninger på komplicerede problemstillinger, for at trække speed og tempo ud af politik for at sætte det lange lys på. For at erstatte snuptagsløsninger og symbolpolitik med gennemtænkte politiske forslag, der gør en reel forskel. Og for at sikre, at det her fantastiske samfund, der ikke er perfekt, men nok det bedste i verden, ikke bare holder vores tid ud, men også står der stærkt og levedygtigt, når mine ufødte børnebørns tid kommer. Et Danmark, der også til den tid er et af verdens rigeste samfund. Et Danmark, der også til den tid er et af verdens frieste, rimeligste og målt på chancer og muligheder mest lige samfund. Et Danmark, der har knækket den grønne kode og skabt balance mellem bæredygtighed og velstand, frigjort sig fra fossile brændsler og vist hele verden, at vi kan undgå klimakatastrofen og samtidig leve et liv, hvor hele klodens befolkning kan gå midt i seng, tænde lyset, når det er mørkt, varme deres bolig, når det er koldt, og køle den af, når det er ulideligt varmt. Et Danmark, hvor danskerne, både dem, der har været her i mange generationer, og dem, der siden har valgt os til, føler sig som et folk. Som medborgere, ikke bare individer, mig, men som del af et fællesskab. Dig, mig, vi, os. Ikke påtvunget, men ægte følt. Og dengang vi var her sidst for 10 måneder siden, der sagde jeg, hvis danskerne vil betro os den medvind, der skal til, for at vi kan komme i Folketinget med det antal mandater, placeret det rigtige sted, der kan bryde op i det her, så har vi i dag skrevet Danmarks historie. Og ved I hvad? For at citere en anden tidligere statsminister. Vi gjorde det.
Og jeg ved godt, at mange allerede er videre. Meget videre. Meningsmålinger. Popularitetsmålinger. Personsager. Hvad sker der efter næste valg? Altså det der valg, der ligger godt 3,5 år ude i fremtiden. For et par dage siden, der var der en journalist, der spurgte mig, om det ikke er et nederlag, at vi ikke har fået nedlagt regionerne. Come on. Vågn op. Vi har været her i 100 dage. Og på de 100 dage har vi blandt andet lavet en aftale om en akutplan for sygehusene, sådan som vi foreslog det i valgkampen. Vi har lavet en aftale om inflationshjælp. Vi har lavet en Ukrainefond på 7 milliarder. Og lige om lidt nedsætter vi en sundhedsstrukturkommission, der helt uden forhåndsbindinger får et blankt papir og 1 år til at komme med gennemtænkte bud på, hvordan vi organiserer et sammenhængende sundhedsvæsen for fremtiden. Og det er ikke fordi, jeg ikke forstår utålmodigheden. Det gør jeg da sådan set godt. Jeg kan også godt selv blive utålmodig. Jeg kan også nogle dage sådan have lyst til at trylle alt om i et splitsekund. Men det er jo ikke derfor, vi er her. Altså vi, Moderaterne, vi er jo i dansk politik blandt andet for at tage tempoet ud. For at give tid til eftertanke. For at være sikker på, at de løsninger, vi laver, de virker i den virkelige virkelighed. Fordi det er vigtigt, at man tænker sig om, før man handler. Vigtigt at bruge den nødvendige tid på at gennemarbejde de tiltag, vi som regeringsparti skal lægge navn og stemmer til. Og helt ærligt, så må vi også godt bruge dagen i dag til lige at dvæle lidt ved det, vi sammen har bedrevet. Jeg er i hvert fald umådelig stolt. Og jeg er også umådelig taknemmelig. Stolt over, at vi for godt 2 år siden, midt i et coronanedlukket Danmark, skabte et digitalt mødested for mere end 15.000 danskere, der gerne ville diskutere politik med nuancer, med respekt for det gode argument, med respekt for erfaringen, fagligheden, kompleksiteten, frigjort af sådan nogle firkantede ideologiske opfattelser. Jeg er stolt over alle jer, der tog skridtet videre, og som turde sammen med mig træde ud på isen, før den var bundfrossen og havde fuld bæreevne. Turde sætte jer selv på spil. Troede på, at det man kalder almindelige mennesker med noget på hjertet, har en berettelse i et politisk miljø, der jo ellers er overbefolket med mennesker, for hvem politik er en fra barnsben indlært profession. Stolt over alle jer, der bød jer til, som gik lilla, som gik på gader og stræder, som for første gang kravlede op i en lygtepæl, i et fuldstændig kaotisk, ukoordineret iværksætterkaos, fik vores discounts forandring fra midten valgkampagne til at ligne noget, der så meget mere strømlignet og meget dyrere ud, end det var. Da vi var her sidst, så var det uden en krone på lommen. Det var på fuldstændig bar bund, og vi var dømt ude af de fleste. Gassen er gået af ballonen, sagde kommentatorerne. I dag, mindre end 1 år senere, ja, så er vi Folketingets 3. største parti. 16 medlemmer og et regeringsbærende parti, 5 ministre. Jeg kender godt loven, og den skal man holde. Jeg kender også godt janteloven. Den må man gerne bryde. Vi må godt tro, vi er nogen. For vi har bevist, vi kunne. Man skal mere end 50 år tilbage for at finde et nystiftet parti, der har gjort sin entré i Folketinget med større styrke, end Moderaterne gjorde i november. Og det er jeg oprigtig stolt af. Det skal I også være stolte af. Tusind tak. I skrev Danmarks historie.
Men vi gjorde det jo ikke alene. Det lykkedes jo kun, fordi danskerne hjalp os med det. 327.699 danskere stemte på os ved folketingsvalget. I København blev vi det største ikke-røde parti. Det fylder mig med taknemmelighed, og det giver, hvis jeg skal være helt ærlig, appetit på mere. Og det er det, jeg egentlig gerne vil tale lidt mere om her i dag. Hvad skal vi bruge det til? Hvordan forvalter vi den tillid, danskerne har givet os? Hvordan kommer vi videre? Lad mig starte med det landspolitiske. Vi fik jo den brede hen over midten-regering, vi gik til valg på. Vi gik til valg på det. Ikke som et fravalg, men et tilvalg. Men jo heller ikke som det endegyldige mål i sig selv. For sådan har vi aldrig set på det. Men som et middel til forandring. For vi er jo ikke et vejet gennemsnit af de andre. Vi er ikke sådan, det mener de, og det mener de, vi lægger det sammen og dividerer med 2, og her har man Moderaterne. Vi står her i egen ret, med en ambition om at lægge arm med fremtidens udfordringer, og det er det, vi nu skal kaste al vores energi i. I oktober sidste år, der stod jeg sammen med Rosa Eriksen og Monika Rubin og holdt et pressemøde om Moderaternes planer for sundhedsområdet. Rosa, Monika og jeg, vi har mødt hinanden på nettet. Altså i det politiske mødested. Og kort tid efter, der stod vi så der og præsenterede vores todelte redningsplan for det danske sundhedsvæsen. Først en akutplan for at tage hånd om de allermest akutte problemer, aflyste operationer, alenlange ventelister, et alt for presset sundhedspersonale. For at stoppe i virkeligheden den nedadgående negative spiral. Eller hvis man skulle blive i sygehusterminologien, for at stoppe blødningerne og få stabiliseret patienten, så man kan sætte ind med den egentlige behandling og gøre patienten rask igen. Det var vores tanke. En akutplan. Den har vi fået. Og lige om lidt tager vi så fat på den store opgave, som det er at nyindrette sundhedsvæsenet for fremtiden. Vi skal tage et effektivt livtag med den geografiske ulighed. Vi skal skabe sammenhæng, så patienterne ikke på en eller anden underlig måde forsvinder i en Bermuda-trekant mellem sygehus, kommune og egen læge. Vi skal lave meget mere plads til sundhedsfaglighed og sundhedsfaglig ledelse og mindre til administration. Til gengæld skal vi gribe alle de muligheder, som ny teknologi giver for at sætte patienten i centrum. En af de største succeser på sundhedsområdet i Danmark, det var kræftpakkerne for snart mange år siden, som gav cancer status af akut sygdom, og som sikrede hurtig behandling til kræftpatienterne, og som flyttede dansk kræftbehandling fra et bundniveau op på internationalt niveau. Det er noget, vi kan være stolte over. Men så i torsdags måtte sundhedsministeren indkalde regionerne til hastemøde om kræftbehandlingen. Fordi mere end 200 patienter med tarmkræft har ventet alt for længe på en operation. Og se, det viser med al tydelighed, at vi er i alvorlig risiko for at tabe de gode resultater, vi har opnået. Og det vil Moderaterne ikke acceptere. For hvis der er noget, der kendetegner et moderne velfærdssamfund, så er det netop et sundhedsvæsen, hvor vi, uanset hvem vi er og hvor vi bor, har adgang til en behandling af høj standard, som vi kan føle os trygge ved. Og sådan et sundhedsvæsen får vi ikke, hvis ikke vi tør forandre. Og det tør Moderaterne godt. Og heldigvis har vi nu en regering, der tør viske tavlen ren, som tør tænke nyt og tænke forfra. Så vi er i gang. Jeg kan ikke love, hvor det ender. Jeg kan ikke love, at det ender præcis sådan, som vi gik til valg på. Men det, jeg kan love jer, det er, at jeg personligt indestår for, at målsætningerne på sundhedsområdet
bliver fulgt til dørs. For det er en mærkesag for os i Moderaterne. På klimaområdet, der er udfordringerne også kendte. Hvis ikke vi får styr på det globale CO2-aftryk, så giver vi ikke bare en fattigere klode videre til vores børn og børnebørn. Så kommer vi også til at give en meget farligere klode videre til vores børn og børnebørn. Med flere og hyppigere naturkatastrofer, med krige om knappe ressourcer, med klimaflygtninge. Det er skræmmende. Men der er heldigvis også et andet perspektiv. Nu har jeg jo været en del ude at rejse på det sidste. Til belastning for klimaet. 16 rejser, 36 rejsedage, 11 lande på de første 100 dage. Men man bliver også lidt klog af det. Så jeg rejser videre. Og helt ærligt, jeg møder mennesker derude, som jo drømmer om at leve et liv, som vi gør det her. Og som i stigende grad også får en mulighed for det. De vil sådan set også gerne have, at der kommer el ud af stikkontakterne. At man kan tænde lyset i mørket. At der er moderne transport. Det drømmer de om. Og det skal de selvfølgelig have mulighed for. Og det skal de vel og mærke have på en måde, hvor der ikke skabes de samme overgreb på naturen, på den velstandsrejse, som de nu skal ud på, som vi skabte, da vi selv tog den. Det er en kæmpe, kæmpe global opgave. Og den kan vi ikke løse i Danmark. Ikke alene. Men vi kan gøre vores del. Ved at sætte et forbillede for resten af verden. Og ved at sætte os i spidsen for at drive Europas grønne omstilling. Fordi vi har forudsætningerne for at kunne forsyne vores europæiske naboer med store mængder grøn strøm fra vindmøller. Vi har arealerne på havet. Vi har kompetencerne. Og nu har vi i den nye regering sat os de mest ambitiøse klimamål nogensinde. Så nu handler det ikke om at sætte flere mål. Nu handler det om at indfri dem. Nu handler det om at levere. Det skal vores klimaminister, det skal regeringen levere på. Vi kan jo se tilbage på nogle lidt sådan ambivalente uger, kan man sige, fordi vi fik endnu en klimarapport, der maler et absolut dystert billede. Det mest dystre, vi nogensinde har set. Vi vidste egentlig godt i forvejen. Det er jo ikke opmuntrende. Men vi har også lige lavet den første CO2 i Nordsøen. Steder, hvor vi tidligere pumpede sort olie op og gas, der lagrer vi nu CO2. Helt konkret bidrag til at løsne klimakrisen. Og helt ærligt, det er der sikkert ikke rigtig nogen af os, der havde forestillet os for år tilbage, hvis vi var blevet spurgt. Altså, at vi kan lagre CO2 i undergrunden. Og det er jo noget af det, der fylder mig med en vis optimisme. At der ligger løsninger derude, som vi endnu ikke har kunnet forestille os. Det gør det. Det kan godt lade sig gøre. Det skal kunne lade sig gøre. Og det gælder også i landbruget. For der er ingen vej udenom at omstille og modernisere landbruget. Og det kan vi også godt. Der er en del, der ikke rigtig tør tale om det. Altså behovet for, at landbruget skal forny sig. Men det tør vi godt. For vi kan lige så godt se i øjnene, alle sammen, hvad det er for udfordringer, vi står med, og ser at få det løst. Jeg har stor respekt for de landmænd, der er lidt bekymrede for den kommende forandring. Men hvis vi griber den med forståelse for hinanden, og hvis vi inddrager erhvervene, sådan som vi foreslog i valgkampen, med en visionsplan for dansk landbrug, som regeringen nu tager hul på, så er jeg sikker på, at vi kan skabe et grønt dansk fødevareerhverv, som branchen også kan se sig selv i. Regeringen har som sagt sat sig de mest ambitiøse klimamål nogensinde. Vi skal ikke bare være CO2-neutrale. Vi skal gå i minus, altså yde et positivt bidrag til, at udviklingen går den rigtige vej. Så nu handler det ikke om at sætte sig flere mål. Det handler om at indfri dem, vi har sat. Det er tid til at sætte i gang. Med en massiv udbygning af havvind,
med en flyafgift, som vi foreslog i valgkampen, med hurtigere udfasning af gas til opvarmning, med firedobling af udbygning af en vedvarende energi på land, med Power to X. Så vores klimaminister, han får travlt, og det er kun godt, for vi skal se at komme i mål. Og vi står ikke kun med en klimaudfordring. Efter Ukrainekrigen, der står vi også med en forsyningskrise. Og svaret på begge dele, det er jo grøn energi og energibesparelser. Europa skal se at komme af med russisk gas. Europa skal til at steppe op og udbygge med grøn energi og skabe fremtidens grønne brændsler til skibe og fly. Det er jo det, der er perspektivet. Det er jo et fantastisk perspektiv. Og hvis der er noget, vi alle med uhyggelig stor kraft har lært det seneste år, så er det, at klimapolitik og grøn omstilling også er sikkerhedspolitik. Det er en dum idé at gøre sig afhængig af andre. Og det er specielt en dum idé at gøre sig afhængig af de forkerte. Vi skal kunne klare os selv sammen med vores venner. Verden er forandret efter Ruslands invasion af Ukraine. Det er jo en begivenhed, vi vil se tilbage på, fuldstændig på samme måde, som vi så tilbage på murens fald i 89. Angrebet på World Trade Center i 2001. Det her, det kommer til at påvirke vores samfund i årtier frem. Det gør det. Jeg tror, der er mange, der har sådan et billede af, at lige om lidt går det væk. Og hvor er det godt, vi kan støtte Ukraine. Og vi har gjort det massivt, men vi har jo ikke rigtig mærket det. For ret beset har vi jo sådan set bare taget pengene op af kassen. Men det kommer til at blive ved os en årrække frem. At vi skal udbygge vores forsvar, at vi skal investere mere i det, at vi skal prioritere det op mod alt muligt andet, vi også gerne vil. Og derfor er det så godt, at danskerne har engageret sig her. Politisk, foreninger, virksomheder, private mennesker, alle har støttet op, og det skal vi fortsætte med. For ukrainerne, de kæmper ikke bare deres egen kamp. De kæmper vores kamp. Vores kamp for frihed. En frihed, som vi måske i virkeligheden er kommet til at tage lidt for givet. 2. verdenskrig, murens fald, Majdanpladsen i Kiev. Altså hele mit liv, det har været fremskridt på fremskridt på fremskridt. De baltiske lande blomstrede op efter murens fald. Det har været enormt opløftende at være vidner til. At besøge de lande, da muren faldt. Bevidne deres fattigdom og så se, hvor moderne samfund de er blevet. Og i det lys, så er det jo helt ufatteligt svært at fatte, at der findes nogen, der vil rulle historien tilbage. Men det er der altså nogen, der vil. Og det vi skal huske hinanden på, det er, at historien gentager sig, hvis ikke vi lærer af den. Og det er vores opgave at bestemme dens kurs. Det ansvar bærer vi alle. Vi må ikke blive trætte af krigen, før ukrainerne gør. Det må vi bare ikke. For et par år siden, der satte jeg mig i en autocamper og kørte lidt rundt i landet for sådan at lade mig inspirere og prøve at få en fornemmelse af, hvad er danskerne for nogen. Jeg mødte mange gode mennesker. Blandt andet en, i forhold til mig selv, lidt yngre fyr. Oppe i Aalborg, jeg drak en kop kaffe med. Og jeg noterede i min egen dagbog bagefter, må jeg lige have mødt en folketingskandidat. Ja, det havde jeg. Mohammed Roma. Det kan godt betale sig at rejse lidt rundt og tale med folk. Og nu rejser så verden rundt. Og det lærer man også af. Man lærer af begge dele. Store og små problemer, nære og fjerne. Og i virkeligheden også, hvordan det fjerne betyder mere og mere for det nære. Det er godt at få lidt horisont på. Når vi for eksempel dernede i Indien taler om, at Indien has the scales, Denmark has the skills. Og så man lige kommer i tanke om, at de uddanner 1 million ingeniører om året. Så tænker man lige om lidt, har de nok også the skills. Så måske vi skal steppe lidt op.
Og man kan godt lade sig inspirere derude. Jeg ved godt, at det sådan tit bliver omtalt som det der med de bonede gulve. Og normalt bliver der også dækket nogenlunde pænt op, når man kommer. Men kaffen smager jo ikke så anderledes. Og politikerne, uanset om de er fra USA, eller Finland, eller Indien, eller Tyskland, eller hvor de er fra, de er i virkeligheden ikke så forskellige fra os. Ligesom herhjemme, så er de alle sammen ret meget optaget af at gøre verden bedre. Først og fremmest at gøre verden bedre for deres egne borgere. Og de møder mig oftest med et åbent og nysgerrigt sind. Hvordan gør I i Danmark? Og jeg forsøger at møde dem på samme måde, for der er meget, vi kan lære. I Holland for eksempel, der har en sygeplejerske revolutioneret ældreplejen. Og hvordan gjorde han så lige det? Ja, han gik i gang med fuldstændig at gentænke den måde, ældreplejen var bygget op på. I stedet for sådan oppefra og ned, så tænkte han det nedefra og op. Bam, bam. Det lyder banalt, men det var det, han gjorde. Og til at starte med, der forsøgte han sig med så lidt ledelse som overhovedet muligt. Rykkede ansvar ud til plejepersonalet. Involverede familier og naboer i plejen. Og det lyder næsten så banalt, at man ikke kan at man har svært ved at forstå, at det skulle være sådan et udtryk for stor nytænkning. Altså, at man hjælper hinanden. At man hjælper hinanden. Uden at overlade hele ansvaret til systemet. At man tager sin nabo med, når man går ned og handler. Eller tager varer med hjem til naboen på vejen. Og ja, man kan finde masser af udfordringer her. Man kan stille masser af spørgsmål. Kan man virkelig involvere en nabo i plejen? Hvilken del af plejen kan de administrere? De må jo ikke give medicin. Kan man have tillid til, at plejepersonalet udfører deres opgaver godt nok, hvis kontrollen bliver minimeret? Man kan stille alle mulige spørgsmål. Men der er ingen tvivl om, at der er et kæmpe uforløst potentiale i at slippe friheden løs. Et kæmpe uforløst potentiale i at stole mere på det enkelte menneske. Både den ansatte og borgeren. På at turde tale op i stedet for at tale ned. Og det er det potentiale, vi nu skal forløse. Men vi skal huske en ting. Når vi slipper friheden løs, så skal vi lade ansvaret følge med. For ellers bliver frihed til ansvarsfrihed. Så når regeringen om lidt sætter gang i en frisættelse af den offentlige sektor, med ældreområdet som spydspids, vi har en moderat minister på området, så er det det, der er vores fokus. Vi skal decentralisere. Ja, ved Gud skal vi decentralisere. Vi skal flytte frihed og ansvar væk fra Christiansborg. Men for os i Moderaterne er decentraliseringens endemål ikke borgmesterens skrivebord, men den enkelte borgernære institution, medarbejderen, borgeren. Det var derfor, vi gik til valg på en nærhedsreform. Med et helt konkret og ret gennemtænkt ønske om at give de borgernære institutioner, børnehaven, skolen, plejehjemmet, nogle frihedsgrader, som om de var private, uden at gøre dem private. Jeg kan jo ikke vide, om vi kommer i mål med det en til en. Det kan jeg ikke vide. Men jeg ved, at vi i virkeligheden nok for første gang nu har en regering, der er enige om at træde et skridt tilbage og se med friske øjne på den måde, vi driver tingene. Og som grundlæggende erkender, at vi ikke bare kan forlænge nutiden ind i fremtiden med brædder. For hvis vi gør det, undlader at træffe beslutninger, der tager ind, at befolkningssammensætningen ændrer sig, at der bliver flere ældre, og mange af dem har stor købekraft, de gerne vil af med, så træffer vi også en beslutning. Og det vil være en beslutning, som over en generation kommer til at forvandle vores unikke, universelle velfærdssamfund til et Danmark, hvor danskere er opdelt i A- og B-hold. For der vil være dem, der i alderdommen har stor købekraft, eller har været med i den rigtige pensionskasse,
og som kan efterspørge de attraktive tilbud, og så vil der være de andre, som må lade sig spise af. Så vil nogen have råd til at gå i skræddersyet, og andre skal gå i stangtøj. Så får vi et A- og B-Danmark, og så smuldrer selve sammenhængskraften i vores samfund. Den forståelse, at det hele ikke bare kan løses med flere ekstra penge, at det hele ikke bare kan løses med flere ekstra ansatte, fordi de er der ikke, det er en ny og grundlæggende erkendelse, som den her regering har, og som vi deler. Og det er vigtigt. Det er ikke nogen bagatel. Vi er enige om, hvad det er for en udfordring, vi har foran os, og nu skal vi sammen fordomsfrit og åbent finde vejen frem til at løse det. Det er en vigtig ting. Vi har vores idéer, og vi glæder os helt vildt til at komme i gang. Hele folketingsgruppen, hele ministerholdet. Så i virkeligheden, så skal vi jo glæde os over, at den analyse, det her parti er skabt på, nemlig at det er for fattig en ambition bare at tænke, det holder vores tid ud. Det er at turde tænke frit og anderledes. Det er ikke at lade sig binde af blå eller røde standardsvar, privatisere det hele og skabe frit valg, eller monopolisere det hele og give det offentlige flere penge. Men at ting kan blandes. Vi skal glæde os over, at den analyse nu er trængt ind på Christiansborg, og den deles af en regering, som har et flertal, men jo også en ambition om at række videre ud. Det gode argument tæller. Det er også min egen personlige oplevelse efter 100 dage i den her regering. Og derfor vil jeg også gerne sende en hilsen. For mig personligt må jeg jo ærligt sige, at den her sådan analyse af, at det ville være klogt, hvis blå og røde partier gik sammen, den har jeg haft en del over. Men det er jo sådan en systemisk analyse. Og jeg vil lyve, hvis jeg ikke sagde, at jeg har da været en lille smule i tvivl om, hvordan jeg lige sådan personligt kunne finde ind i det der. Altså, hvordan er det egentlig at træde ind i sådan et rum og prøve at løse nogle problemer med nogen, man altid bare har peget fingre af. Og I kan tro det eller lade være, men der er skabt et rum og en stemning, hvor de her tre partier arbejder sammen, fordi vi tror på det her projekt, og hvor vi lytter til hinanden, og hvor det ikke bare er mandaternes logik, men argumentets logik, der tæller. Og derfor vil jeg gerne sende en hilsen med tak for godt samarbejde til Mette og til Jakob og til Troels, til Venstre og Socialdemokratiet. Det synes jeg, vi skal gøre her. Jeg har talt om en del, men jo ikke det hele. Man kunne tale om meget mere. Man kunne tale om behovet for at give vores iværksættere langt bedre vilkår, så flere bider sig fast, så flere får lov at vokse til store virksomheder, så vi får flere børsnoteringer i Danmark. Jeg kunne have talt om værdighed, om hvordan vores medborgerskab begreb skal bruges til at sikre, at dem, der ikke lige passer ned i kasserne, dem på coronacamping eller på Vesterbro, de får værdighed tilbage i deres eget liv. Vi er gået lidt i gang. Vi har forbedret det sociale frikort, men der skal jo gøres meget mere. Jeg kunne tale om den kæmpe udfordring, vi har med unges mistrivsel. Hvordan får vi skabt en fremtid, hvor vi som mennesker også er måske en lille smule mere robuste? Jeg kunne have talt om de mere end 40.000 unge, der har svært ved at vinde fodfæste, og som hverken får ungdomsuddannelse eller arbejde, og dermed ikke den stabilitet i tilværelsen, der skal til for at få det gode liv. Jeg kunne have talt om, hvordan vi har brug for at nytænke vores skoler og ungdomsuddannelser, sådan at alle ikke bare drøner ud af den motorvej, der fører direkte ind i gymnasiet,
fordi man kører forbi alle de kringlede biveje, der kunne føre ind et andet sted hen, så vi får skabt noget større ligeværdighed, så flere vælger en erhvervsuddannelse, en faglig uddannelse. Der er mange ting, jeg kunne have talt om, men jeg har også lovet at holde tiden, og vi er først lige begyndt. Men det, jeg gerne vil sige, det er, at vi 18, der nu sidder i folketingsgruppen, vi kan ikke tale det her færdigt. Vi kan ikke løse alle de udfordringer, som vi ser for os. Det kan regeringen heller ikke. Det kan det samlede danske Folketing heller ikke. Alt det, som vi moderater gerne vil gribe ud efter og gribe fat i, alt det, der definerer, om det her land også er Danmark om 30 år, med sammenhængskraft, med tillid mellem mennesker, det kan ikke håndteres fra Christiansborg. Og det er en af grundene til, at vi nu skal hæve vores ambitionsniveau fra at være et landspolitik til at være et parti, der også griber ud efter Europaparlamentet og ikke mindst de danske kommuner. Moderaterne skal være et kommunalt parti. Og derfor bruger vi i dag på at snakke med hinanden, fejre de resultater, vi har opnået indtil nu, og så skal vi tilbage i arbejdstøjet. Og de næste 2 måneder, der tager jeg selv en tur rundt i landet, for at mødes med jer medlemmer, og forhåbentlig kommer der flere til, for at drøfte Moderaternes kommende politik, både kommunalt og regionalt. Fordi det, der kendetegner vores parti, det er, at idéerne vokser nedefra. Sådan er det. Blomster skyder nedefra. Sundhedsområdet, som jeg var inde på, det er jo et godt konkret eksempel på det. Altså den fantastiske kraft, der ligger i, at der er 15.000 mennesker, der melder sig ind, og vi har et webinar, der handler om sundhed. Og så holder vi et digitalt møde, hvor der så er 150-200 med en særlig interesse, der mødes. Og så er der pludselig 25 af dem, som har en særlig interesse, som så taler videre med Monika for bordenden og formulerer en politik i 2 trin, akutplan, nedlæggelse af regioner, strukturreform. Og nu er vi måske ved at være der. Det er jo en fantastisk styrke, og den styrke, den skal vi bygge videre på, fordi uanset at rammerne for en omstilling af det danske samfund skabes på Christiansborg, så er det jo ude i kommunerne, de skal udfyldes. Så derfor glæder jeg mig til at komme ud. Jeg er ikke i tvivl om, at Moderaterne kan gøre en afgørende positiv forskel i landets kommuner. Så vi er på vej, men vi er bestemt ikke i mål. Nu tager vi ud i landet, nu tager vi ud i verden. Vi har allerede opnået rigtig meget, skabt grundlaget for forandringer, men vi stopper ikke her. For det, der er vores ambition, det er at blive en blivende stemme i dansk politik, som til alle tider vil argumentere for forandring fra midten. Tak for ordet og godt årsmøde. Tak skal I have. Hallo, vi skal videre. Ja, god aften. Jeg hedder Flemming Jensen, og jeg instruerer
efter evne deroppe. Jeg er en ældre mand, så det går som det kan. Og det er jo dejligt at få lov til at være med her til et 24 års jubilæum. Det er jo næsten ved at være et rundtal. Op hos os har vi 80 års jubilæum. Og jeg kan se, at der er mange, der måske har været med allerede dengang. Og det er jo ret. Jeg kan mærke, hvordan hele byen bakker op om det deroppe. Og vi er faktisk ret langt. Der er mange, der kan noget af det udenad, og så videre. Og det er jo altid et godt tegn. Se, vi vil prøve at vise nogle forskellige sange. Jeg skal nok lade være at snakke så meget. Og vi vil starte med en drikkevise. Fordi vi ved jo godt, hvad der også sker. Det er jo ikke bare noget med, at man går ud og handler. Man drikker jo folk fulde først, så man kan få noget omsætning. Og vi har et nummer, der starter anden akt, hvor husarerne og nogle serveringspiger synger en rigtig drikkevise. Og nu er det sådan, at vi kan jo ikke rende og klæde om hernede, for dem, der spiller serveringspersonale, de spiller også nonner. Så nu laver vi altså en rigtig drikkevise med nogle dybt fordrukne husarer og en flok nonner. Det er vist ikke set før, og det bliver heller ikke set siden. Kom ind med jer. De er mange af dem, så jeg flytter mig, så de kan stille sig op ved mikrofonerne. Så på et tidspunkt, hvor der rent faktisk kommer nonner, så er de nødt til at sige, at de drikkeviser, de kan, det er alkoholfri drikkeviser. Det er ikke om øl og sådan noget, det er om tomatojuice og om sodavand og den slags ting. Så lyder de sådan her. De tåber går og råber, når de drikker sig en sviger. Men hør nu, hvad jeg siger. Skål,
så får du den straf, du har så vel fortjent. Sanktanitus, jo du som stedse fra mig en nådig patronesse. Hjælp mig, så vil jeg love på skam at blive stadig, hvis blot jeg kan. Betænk min pige, du har gjort dig til primadonna og hussar. Du er jo nu, hvordan du snor dig, et højst uheldigt eksemplar. Sanktanitus, jo du som stedse fra mig en nådig patronesse. Hjælp dog mig og min officer, så skal jeg aldrig gå i kloster mere. Som Floridor nu. I skal vide, at når vi kommer derop, der er det et stort dansenummer, hvor der bag ham er nogle dansere, der er halvt Floridor og halvt Celestin. Så når de vender den ene side til, så er det Celestin. Det er lavet meget, meget fint. Det må I forestille jer. Klarer du den selv? Ja. Det er godt. Ja. Teatrets lyst af Floridor, det er mig. Og klosterets trøst af Celestin, det er også mig. Den højt tilbedte Floridor og den oversigte Celestin. I silkeflor går Floridor, i sort satin står Celestin. Og ingen tror, at Floridor, han også er kendt som Celestin. Skønt, Celestin er Floridor, og Floridor er Celestin. Skønt, lykken følger Floridor, men skyggen dølger Celestin. De skønne ord til Floridor bliver til refræn for Celestin. Det flor, der gror for Floridor, bliver blomsterseng for Celestin. Hver kys, man byder Floridor, tys, tys, dem nyder Celestin. For Celestin er Floridor, og Floridor er... Hvad var det nu? Celestin!